Ja, jeg går lige så stille i gang. Velkommen til det her webinar omkring konflikter på arbejdspladsen, som er en del af ledelseszonen. Mit navn er Julie Bertelsen, og jeg er uddannet psykolog, og så arbejder jeg som erhvervspsykolog her hos Clavis Erhvervspsykologi i Aarhus. Og så har jeg stor interesse for konflikthåndtering. Og det er tydeligt for mig, at der er rigtig mange ledere ude i dagens Danmark, som har den samme nysgerrighed og interesse på emnet, fordi der er rigtig mange, der har tilmeldt sig. Yes, jeg får at vide, at der er lidt tekniske problemer. Okay. Jeg går videre, og hvis der er problemer med lyden, så må jeg række ud. Som sagt er det et emne med stor interesse, og vi har en halv time sammen i dag. Og det betyder også, at fordi det er så stort et emne, at man kunne sige mange ting, så vil jeg gå lige på hårdt. Og det betyder også, at der ikke er tid til spørgsmål til sidst. Men jeg har formuleret nogle refleksionsspørgsmål, jeg vil give jer med videre ud i dagen. Og så bliver det også muligt at kontakte mig efterfølgende, hvis der er spørgsmål, eller hvis man har brug for hjælp i en aktuel situation. Og så skal det også siges, at oplægget her bliver optaget, og man kan finde det efterfølgende på Clavis' hjemmeside. Ja. Yes. Så, i løbet af de næste 30 minutter, så kommer jeg til at lave 3 nedslag. Først kommer jeg til at snakke om, hvad konflikter er, og hvorfor de er uundgåelige, så vi får en fælles forståelse af emnet. Dernæst vil jeg præsentere en konfliktmodel, som man som leder kan bruge som analyseværktøj til at forstå konflikter og dets konsekvenser. Og til sidst vil jeg lave et nedslag på, hvad det kalder på ledelsesmæssigt, når konflikter skal håndteres. Og de her nedslag har jeg valgt velvidende, at man kunne sige rigtig meget til emnet, men jeg har forsøgt at komprimere nogle vigtige pointer og perspektiver i det her lidt korte oplæg. Ja, så hvad er konflikter? En sådan gennemgående definition eller beskrivelse, man finder i litteraturen, den lyder således: konflikter er uoverensstemmelser, der indebærer spændinger i og mellem mennesker. Så det er altså væsentligt, at det ikke er uoverensstemmelsen i sig selv, der udgør konflikten, men det er, hvordan parterne forstår, føler og handler på det her forhold. Og så er der også en opmærksomhed i, at der står i og mellem. Det betyder altså, at der er tale om en konflikt, så længe en af parterne oplever konflikten. Og man kan derfor ikke melde sig ud og erklære sig som neutral, hvis der er en andet menneske eller en anden person, som mener at være i konflikt med dig. Og så har jeg taget det her kontinuum af konflikt med, fordi det er væsentligt at sige, at konflikt er en uundgåelig del, når mennesker samarbejder om noget af betydning. Og forudsætningen for et godt og udviklende samarbejde er faktisk også, at vi formår at være uenige, uden at det skiller os ad. Og det placerer os her i udviklingszonen, hvor forskellighed eller modsætninger ligesom fascinerer os og gør os klogere. Så der er en fremdrift. Fordi hvis vi bare ignorerede modsætninger, jamen så vil vi bevæge os over i det her, over til venstre mod harmonizonen, hvor vi faktisk vil stagnere. Og modsat af faren, så hvis vi bevæger os for langt ud mod højre til farezonen, jamen så begynder forskellighederne ligesom at forstyrre eller provokere os, og i værste fald bliver de opfattet som trusler. Men altså i en organisation bør man arbejde på at skabe sådan en professionel uenighedskultur, snarere end at søge mod sådan harmonien. Så logikken er ligesom, jamen er der ingen konflikter, så er der heller ingen udvikling. Og når uenigheder og forskelligheder omfavnes, så undgår man faktisk, at frustrationerne ophobes og vokser sig store og bevæger sig ud mod farezonen. Så er det også væsentligt lige at tage fat i, hvad der sker i os mennesker, når vi oplever at være i konflikt. Fordi vores alarmsystem aktiveres faktisk i det, vi sådan møder trusler ude i verden, og det vil også sige, når vi ligesom oplever at være i konflikt med en anden.
Og når vores alarmsystem ligesom aktiveres, jamen det er der, hvor vi går i sådan fight or flight mode. Så det vil sige, vi kæmper, eller vi flygter fra situationen. Det er ligesom det, vores impuls er. Og det sker ligesom, når følelserne tager over. Og når vores alarmhjerne, som jeg kalder den, ligesom er slået til, og vi går i overlevelsesmode, jamen det er der, hvor vores sådan, fokus indsnævres, og vi bliver mindre modtagelige over for andres perspektiver. Og vi kommer til at reagere impulsivt og følelsesmæssigt frem for rationelt. Og det er fordi, at når vores nervesystem ligesom er på arbejde, jamen så bliver vores sådan, frontallapper hæmmet, altså centret i hjernen, hvor sådan tænkning og sådan mere, hvor vi kan se nuancer, og der hvor vi kan træde ind og se forskellige perspektiver, det bliver ligesom hæmmet for en stund. Så når alarmhjernen aktiveres, så hæmmes tænkehjernen, og det er også derfor, jamen når konflikten buldrer og følelserne tager over, så handler det faktisk om at få ro på nervesystemet igen. Og det er sådan, at mange konflikter handler i virkeligheden mere om følelser eller om værdier end om faglig uenighed. Og sådan et faresignal for, at konflikter eller uenigheder ligesom bevæger sig over i farezonen, det er altså, at de bliver følelsesladet og personrettet. Og man kan tænke, jamen, kan vi ikke bare se bort fra de der følelser og koncentrere os om den opgave eller den sag, vi ligesom samarbejder omkring? Det vil jo være det ønskelige, men det er sådan, at vi heller ikke bare kan ignorere følelserne. Fordi de fortæller os ligesom, at vores nervesystem er i gang, og vi er nødt til at anerkende og få ro på dem, for inden vi ligesom kan se mod løsninger. Så det vil også sige, at alle parter i en konflikt skal ligesom være i et arbejdsdygtigt, følelsesmæssigt tilstand, før det giver mening at fokusere på løsninger. Ligesom at man etablerer våbenhvile først, før man ligesom snakker om fredsaftale. Så tegn på, at en konflikt er eskalerende og bevæger sig over i farezonen, det er, når kompleksitet forsvinder, og vi begynder at pege fingre af hinanden, og vi begynder at problemerne ligesom individualiseres. Og et andet tegn er også, at nysgerrigheden forsvinder, og vores konklusioner omkring andre forstærkes. Så det her med, at vi ligesom ikke når alarmberedskabet og alarmhjernen er tændt, så formår vi ikke at træde i den anden sted og se nuanceret på situationen. Hvor vi har ligesom skyggeklapper på, og så arbejder vi ud fra de antagelser, vi impulsivt ligesom får oparbejdet. Så mit udgangspunkt for at snakke om konflikter i dag, det er altså, at det er en uundgåelig del af samarbejdet, altså når mennesker er fælles om noget af betydning. Og det er ikke nødvendigvis et tegn på, at noget er galt. Der skal faktisk være en vis grad af professionel uenighed i et team eller i en organisation, for at man også kan udvikle sig. Det er bare væsentligt, hvordan konflikter og uenigheder håndteres, så at det bliver konstruktivt og udviklende, frem for destruktivt og bevæger sig over i farezonen. Og så er det også væsentligt at sige, at konflikthåndtering er en ledelsesopgave. Det vil sige, at lederens evne til at være et godt eksempel på relevant konfliktadfærd er vigtig for, at modsætninger og spændinger bliver udviklende for medarbejdere. Og netop hvad relevant konfliktadfærd er, det kommer jeg ind på senere i oplægget. Så mit andet nedslag, det er at præsentere den her konfliktmodel, som kan bruges som analyseværktøj til at forstå konflikter bedre, og hvilke konsekvenser det også kan medføre. Og den ser sådan her ud, og den er lavet af en hollandsk forsker, der hedder Van der Vliert. Og modellen siger ligesom, jamen i enhver konflikt er der et konflikttema. Og det er opstået på baggrund af nogle bagvedliggende forhold eller faktorer. Og derfra så kan en leder ligesom have en nedtrappende adfærd eller en eskalerende adfærd, der har nogle konsekvenser, som kan lede til yderligere eskalering eller yderligere nedtrapning. Og for ligesom at puste liv i den her model, så har jeg formuleret en case, som jeg vil prøve at sådan applikere den på. Så casen lyder således. I en mellemstor kommunal forvaltning arbejder Maria og Jonas i samme team. De har tidligere haft et godt samarbejde, men de seneste måneder er relationen blevet anspændt.
Konflikten startede omkring fordelingen af opgaver i et fælles projekt, hvor Maria mente, at Jonas ikke tog nok ansvar, mens Jonas oplevede, at Maria kontrollerede og blandede sig for meget i hans del af arbejdet. Og efter flere mindre uoverensstemmelser blev tonen mellem dem mere kølig. Jonas begyndte at undgå Maria til møder, og Maria klagede gentagne gange til lederen Lene over, at Jonas er doven og utilregnelig. Og i frokoststuen taler de ikke længere sammen, og deres kollegaer begynder at mærke spændingerne i teamet. Og det er en fiktiv case, men det er faktisk et eksempel på en meget typisk konflikt på arbejdspladsen. Så jeg tænker også, at nogle af jer kan ikke genkende til scenariet, selv hvis man arbejder i en privat organisation eller i en mindre virksomhed. Så for ligesom at overføre den på modellen, jamen så er der et konflikttema. Og det kan tyde på, at Maria oplever, at hun må tage ansvar for at sikre kvaliteten af arbejdet, og hun føler sig ikke anerkendt for sin indsats. Samtidig med, at Jonas oplever Marias kontrol som mistillid, og som en underkendelse af hans faglighed og kompetencer. Så dybest set føler de sig begge to uretfærdigt behandlet og misforstået. Så man kan sige, at konflikttemaet handler om sådan anerkendelse og kontrol. Så kan der være mange forskellige bagvedliggende forhold og faktorer, og her har jeg ligesom prøvet at highlighte nogle af de gængse, der kan være på spil. Så der kan være noget om uklare roller og forventninger. Det kan være, at den her opgave, de samarbejder om, ikke er blevet præciseret tydeligt nok inden begyndelsen. Så kan der være noget om organisatoriske forandringer. Altså at der er nogle strukturer eller arbejdsgange, som er blevet ændret nyligt, hvilket kan skabe sådan en usikkerhed og uklarhed blandt medarbejderne, og som kan sådan udfordre deres rutiner og relationer. Så kan der også være nogle udspændtheder i teamet. Altså nogle forskellige mål og værdier, som eksisterer side om side, og som man ligesom skal balancere imellem. Og det kan være, at den her balanceakt ligesom er skæv. Og så kan der være noget om arbejdspres, altså at teamet måske i en periode har haft et stort arbejdspres og mange opgaver at se til, hvilket ligesom kan reducere overskuddet til at gå i dialog med hinanden på en konstruktiv måde. Ja. Så kan der være typer af eskalerende ledelsesadfærd og nedtrappende ledelsesadfærd. Og hvis vi prøver at zoome ind på de eskalerende, så kunne Lene, altså lederen her, vælge at se bort fra konflikten og undgå den. Det kan være, at hun tænker, de er voksne mennesker, det må de selv løse. Men en konsekvens af det vil være, at misforståelser imellem Jonas og Maria måske vokser, og det kan være, at de går til andre kollegaer i teamet for ligesom at få bakket deres sag op, så der begynder at opstå sådan nogle alliancedannelser i teamet. Det kan også være, at Lene kommer til at være partisk. Det kan være, at hun selv trives i, at der er god struktur, og der er høj kontrol ind i arbejdsgange, og at hun derfor ligesom er tilbøjelig til at give Maria ret hurtigt. Og at hun kan tænke, jeg kan godt se, hvem der skaber problemerne. Konsekvensen er dog, at Jonas, han hurtigt kan blive offergjort så i situationen, og at konflikten derved ikke bliver ligeværdig. Og det er svært at ligesom stille krav til et offer, og derfor vil det videre forløb også blive besværet. Så kan Lene også vælge at skælde ud eller irettesætte. Nu må de altså tage sig sammen. Jeg har simpelthen ikke tid til det her drama. Og en konsekvens kan være, at Jonas og Maria føler sig sådan uretfærdigt behandlet. De føler sig ikke lyttet til, hvilket kan skabe sådan modstand opad til mod ledelsen. Og så kan det også være, at Lene kommer til at lave en lidt for overfladisk løsning ind i den her konflikt. Hun tænker, jeg skal hurtigt have ro på teamet, så skal det nok gå over. Altså, hun søger ligesom en hurtig harmoni. Og det er jo meget naturligt, fordi man som leder har rigtig mange opgaver på sit bord, og derfor kan man heller ikke bruge store mængder tid ind i det her. Men det kan ske, at det er gået lidt for hurtigt, og at konflikten derfor forbliver sådan latent og kan blusse op i andre sammenhænge. Hvis vi så kigger på typer af nedtrappende ledelsesadfærd, så er der noget omkring det her med at være aktivt lyttende og forsøge at indtage en neutral position i forhold til i konflikten.
Så altså lytte til begge parter, uden at tage stilling til for tidligt, hvad man tænker og vurdere situationen. Og det er vigtigt at understrege, at neutralitet er virkelig svært. Fordi man jo som leder også har sine egne præferencer og sine egne højre og venstre ben. Men hvis man ligesom formår at prøve at skabe den her aktive, lyttende rum og atmosfære, jamen så kan det være, at begge parter oplever at føle sig hørt, hvilket kan også dæmpe deres nervesystem og få dem til at komme i ro, så de ligesom er i stand til også at tage hinandens perspektiver ind i det. Så kan der også være noget om tydelig rammesætning. Altså at Lene, hun som leder er garant for ligesom at udvise, jamen, hvad er spilreglerne ind i sådan en situation her, hvor de her forskelligheder begynder at blive destruktive. Og understreger, hvordan er det, man snakker sammen, og er ligesom meget tydelig omkring det forløb, der skal være. Og det kan være, at man igen det her med, jamen, at Maria og Jonas ligesom kan vende tilbage til tænkehjernen, fordi de skal ikke være usikre på, jamen, hvad kunne konsekvenserne være af at den her konflikt, og være sådan usikker på deres egen ståsted i organisationen. Så kan det være med det her med at anerkende forskelligheder, altså at vi er forskellige mennesker med forskellige præferencer og behov. Og så er der noget med det her med fokus på mål og ansvar. Igen, der kan jo være nogle bagvedliggende faktorer, hvor der er noget uklarhed omkring rolle eller opgave eller forventninger. Så det kan være at vende tilbage til at definere succeskriterierne for samarbejdet. Og alle de her typer af nedtrappende ledelsesadfærd, de skal egentlig være til for netop at dæmpe følelserne, dæmpe nervesystemet for de involverede parter, så man ligesom kan få ro på, og man kan hjælpe folk ligesom med at indtage en position, hvor det er muligt at kigge på løsninger. Så det her, det kommer før, at vi kigger på løsningerne. Så dybest set er det, at lederen ligesom skal øve sig i at være den, der låner sit rolige nervesystem ud til parterne. Så det var ligesom en rundgang i den her model. Og det er sådan et værktøj, hvor jamen, når der er en konflikt ude at gå, så kan det være ret mudret, alt det, der er på spil. Og så kan den her måske hjælpe med at bryde det ned i nogle mere håndterbare størrelser, så man kan se lidt mere klar på det, og så man netop kan bryde op, jamen hvad er fakta og hvad er følelser. Yes. Det sidste nedslag, jeg vil bruge den sidste del af oplægget på at snakke om, det er, jamen hvad kalder det på ledelsesmæssigt, når konflikter skal håndteres. Det er ikke nemt at bare gå ind og være aktivt lyttende og neutral og være tydelig i rammesætning. Det er noget, I måske har hørt før, at det er væsentligt, men det kræver faktisk noget. Og jeg vil zoome ind på særligt 2 pointer. Det kræver mod til at være med ubehagelige følelser, og så kræver det evnen til at være undersøgende på forskellige perspektiver. Og hvis vi starter med modet til at stå i ubehaget, jamen så er det jo, at når der er en konflikt på spil, og man som leder ligesom skal gå ind og prøve at tage en mælende position, jamen så vil ens eget nervesystem ligesom også komme i spil. Så det vil sige, at jamen, den der ubehag ligesom vækkes i en i det, man skal træde ind. Altså, man skal træde ud på glat is. Og det kan føles vaklende under en. Så der er noget i, der er virkelig en øvelse i at ture og træde derud, hvor følelserne er ude at gå. Og der er meget på spil, og selv forsøge at prøve at bevare roen. Så det er ligesom mod til at handle uden frygt, ikke uden frygt, men på trods af den. Og det kan være, at man har nogle dårlige erfaringer med sig, som gør det sværere næste gang, ligesom en konflikt ude at gå, og turde træde derud. Og vi har forskellige tolerancer også, for jamen, hvad vi oplever som ubehageligt, og hvor meget der skal til. Og det er også væsentligt at reflektere over. Så det har altså en pris at ligesom tage konflikten. Det er forbundet med et stort ubehag. Men det har sandelig også en pris ikke at gøre det.
så kan det være, at de her spændinger og de her frustrationer hober sig op, og at de her uformelle alliancer skabes i et team. Og det kan være, at der også, altså at parterne ligesom bliver dårligere beslutningstagere, og at moralen svækkes. Der kan være mange negative konsekvenser af det. Og derfor er det vigtigt at finde det der mod i sig selv til at træde ind i ubehaget. Og det er nu engang lettere at løse problemer, som ikke har vokset sig så store, og er blevet til virkelig uhensigtsmæssige samspilsmønstre. Så at træde ind i tide, så det ikke når at komme for langt ud i farezonen. Så også hvis man leder, ligesom lever efter sådan, jamen jeg vælger mine kampe med omhu, så kan man jo overveje, om det er en hensigtsmæssig strategi, eller om det nogle gange også kan være en undskyldning for ikke at ville konfrontere sin egen konfliktskyhed. Så det handler altså om at træne sit nervesystem til at være i ubehaget. Jeg kan virkelig godt lide det her ord, ubehagstolerancen. Ligesom at øve at opbygge den. At blive i de svære følelser, i spændingerne, i usikkerheden, uden at reagere med at trække sig, eller med at kæmpe. Fordi vores nervesystem jo også bliver aktiveret, og det er vores naturlige impuls. Men at blive stående og trække vejret og finde roen, så man kan være den, der rent faktisk låner sit nervesystem ud til parterne. Ja. Min anden pointe i forhold til, hvad det kræver at ligesom gå ind og have den her nedtrappende adfærd som leder, det er at øve sig i at skifte perspektiv. Det er sådan et tegn på modenhed i ledelse, altså at man har evnen til at indtage forskellige perspektiver på en oprigtig og nysgerrig måde, uden at forlade sit eget ståsted. Så anerkende andres oplevelser af verden, uden at forlade sit eget, og uden at bare gå med på det. Og jeg tænker, at mange af jer har hørt den her pointe før, og det kan lyde nok så banalt, men det er sindssygt svært. Også særligt, når der er meget på spil for de enkelte. Og det er sådan noget, vi intellektuelt og refleksivt godt kan snakke om, og godt kan se værdien af, men når vi står i situationerne, hvor der er en hel masse antagelser og følelser på spil, så kan det være virkelig svært at efterleve. Men det handler ligesom om at være nænsom og samtidig gå efter bolden. Så altså tilskrive personerne positive intentioner. Også selvom man er uenig i deres handlinger eller adfærd. Og så igen det her med at anerkende altså de forskellige parters ret til at være uenige. Altså kan jeg godt lide det her med at sige tough on the issue, soft on the person, fordi på en arbejdsplads så er vi jo sammen om en opgave, om en sag, og det er ligesom det, der er målet, at få det løst og være sammen om det. Og derfor er det vigtigt det her med at skelne mellem fakta og følelser. Anerkende de der følelser, der er ude at gå, for ro på dem, så vi kan vende tilbage til sagen. Og det vi skal lykkes sammen om. Og så er der det med at være nysgerrig og være aktiv lyttende. Og det virker også basalt, men det kræver faktisk, hvis man skal være aktivt lyttende, at man gør sig fremmed for det selvfølgelige. Fordi ellers så bliver man bare bekræftet i de fordomme, man går ind i konflikten med, og de antagelser, man allerede har. Så igen, hvis man som leder måske kan spejle sig i Maria, og det der er behov for struktur og tydelighed, jamen så kan det være svært lige at være oprigtigt nysgerrig på Jonas' ståsted og perspektiv. Men det er faktisk relevant ind i at dæmpe hans nervesystem. Og det der med at kunne ligesom vende tilbage til sagen. Nu har jeg nævnt en masse greb. At være aktivt lyttende, at være nysgerrig, at tilskrive den anden nogle positive intentioner og øge ens ubehagstolerance. Og alt det her, det kræver øvelse. Og det er små skridt, altså prøve at være opmærksom på det, når man står i situationer, hvor der kan være nogle følelser ude at gå, og hvor der er noget uenighed på spil. Og de her 2 greb af at øge ubehagstolerancen og øve perspektivskifte, det er vigtige ledelseskompetencer, men det er faktisk også vigtige kompetencer at træne sit team i.
For hvis vi vil have den der professionelle uenighedskultur, der placerer sig i udviklingszonen, jamen så er det jo hele teamet, der også skal øve sig i at være med ubehaget, når modsætninger eller uenigheder opstår. Og man ligesom øver sig i at få ro på systemet, og rent faktisk blive ved med at tage den andens perspektiv. Så som leder er det måske også at få det ned i organisationen, hvilket kan være forebyggende for, at konflikter eskalerer og kommer over i farezonen. Afslutningsvis så vil jeg også sige, jamen, at man som leder skal kende sin rolle og sine grænser. Hvad kan man håndtere? Og hvad har man faktisk brug for ekstern hjælp til? Fordi ledere er også mennesker, hvis nervesystem er på arbejde og aktiveres i det der ubehag. Og hvornår er ens tolerance opbrugt? Og hvornår er det faktisk ikke muligt, at man kan indtage sådan en upartisk holdning længere. Det er måske der, hvor man har brug for at række ud, og der er nogle eksterne, der kan komme ind og mæle en konflikt. Ja, jeg har et par minutter igen, og som lovet, så har jeg formuleret et par refleksionsspørgsmål. Så I må meget gerne tage et billede, eller notere det her ned. Det er for, at I ligesom kan have noget at gå videre i dagen med at reflektere over. Så det første lyder, hvilken kultur omkring konflikter findes i din organisation, og hvilken rolle spiller du selv i at opretholde eller udfordre den? Det andet er, at de greb og kompetencer, jeg har nævnt, hvilken har du så lyst til at øve? Så et oplæg til at lige kigge på ens egen organisation og ens selv i forhold til, hvad der er på spil og hvad man kan øve. Så opsummerende, så er konflikter altså uundgåelige, når mennesker er sammen om noget betydning. Og der er aldrig én sandhed med mange. Det er derfor vigtigt at øve det her perspektivskifte. Og så håndteringen af konflikter, det er det, der afgør, om den udvikler sig konstruktivt eller destruktivt. Og så er der desværre ingen quick fixes, men der er noget, man som leder kan gøre og øve sig i. Ja. Her til sidst, så har jeg sat mine kontaktoplysninger på. Så hvis I er efterladt med nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive det til mig, fordi tiden er ved at være løbet ud. Skriv det til mig eller kontakt mig, også hvis man står i en aktuel situation, hvor man har brug for noget ekstern hjælp. Ja. Så jeg vil sige tusind tak for i dag, og tak fordi I havde lyst til at lytte til mig. Jeg håber, I er efterladt med nogle gode pointer og noget stof til eftertanke.